Det er en grill. Hvorfor er det gule kulm? Jeg skal ikke kunne sige det. Nå, det er rigtigt. Jo, men farvel igen. Og tillykke med det. God tur. Jamen, hej så. Det er godt, Gula. Er det fordi, du har stået på snoppen nede for at tænke? Det var meget for mig. Hvad var du så i? Jeg er onkel. Tillykke med. Han er sgu en god knæk. Det virker godt. Det er han sgu. Er det hans fætter? Er det fætter? Er det Mikkels mor? Mikkels mor. Jeg vil rigtig gerne give dig en knuser, men jeg synes, det er lidt pervers, fordi jeg ikke har fået nogen trøje på. Og fordi jeg lige har været i bad. Mathias, du må godt låne min hættetrøje imens, hvis det er. Jamen, har Mikkel ikke en trøje, du vil låne så? Jeg har vist en trøje ude i Han glemte den op i vognen. det var... Er han det? Det er godt. Det er synd, man ikke fik lidt højere snit, fordi han er meget bedre. Jeg synes også, at det bliver... Jeg forstår ikke, hvad jeg Har du også taget nogle billeder, hva'? Jeg er virkelig... Så kan du sgu da køre kameraet, mand. Prøv at tage et billede af Jeg gider ikke stå og diskutere med dig, hvem der skal filme hvad. Jeg tror bare ikke selv. Jeg har taget et billede af Mikkel. Hallo, mand! Hun er nummer 3. Du vil gerne være med og spejle han tusse. Farvel. Hvad skal du med også? Nej, jeg har ikke. Tak for de andre er gået. Tak for det. Nej, vi har jo... Heksen, der er blevet fred. Ja, jeg var meget, mand. Det var bare det. Jamen så altså... Heksen. Heksen. Heksen, hvem var det, du lige gav en knuser der? Hvad? Hvem er hende der? Hvem er... Du ser spændende. Elegant, uden at det på nogen måde bliver mærkeligt. Det var hun selv. Nu siger vi lige... Filmer du? Ja, Kulør. uden at nogen ved det, men hun ved faktisk noget om det. Sig det lige igen. Okay. Mikkel, mor, du er en fantastisk mor. Og jeg er enig. Jeg sagde det før, nu siger jeg det en gang, og du vil have, jeg skal sige det igen, så siger jeg det igen. Jeg forstår bare ikke, at hun er Mikkels mor. Hun Anton er den eneste, der kommer med kammerater. Ej. Det er måske at stramme. Vi er så nogen, der vil have den før. Ej, det er lidt, det må man... Hey, så går vi! Afsted! Kan vi ikke lige trække lidt? Hvor er Miki? Mikkel, vi har det alt for godt her, vi gider ikke. Mikkel, nej, skal lige på den der først. Nej! Du skal køre med af min vogn. Og du er? Jeg er Mikkels veninde. Mikkel, dine veninder? Hvorfor har du aldrig taget dem med til fester? Ja, hvorfor mund? Veninder. Jamen, jeg vil have dem for mig selv. Så snakker vi Jeg om kan Sara. godt sidde og stå og studere min taske. Det er fint, det kommer. Det er godt, det kommer. Tillykke med ham. Og god fest. Tillykke med ham. God tur. Skal vi gå med udsendelsen afsted? Kan jeg nok godt. Ej, jeg gør mester. Okay, så kan jeg også.